Ah, men min bil er fucking Down-syndrom. Ja, det kan du godt se. Morten? Ja. Det tror jeg også, det I don't want to take my best anymore. Okay. May, where are you going? To my room! I don't want to celebrate my birthday anymore! Hold nu lige kæft, dit fucking luderbudget. Kom nu. Hjælp mig. Den bremse, den her. Jeg har ikke bremse, Nej, bremse, det virker ikke, nej. Og politi, nogle patruljer afblæser eftersættelsen og responderer på det der penge-transporteri. Brav til 70 sammenmelding her. Godt, klokken den er 14.54, du bliver sigtet af for vold mod embedsmand og flugt fra politiet. Du er ikke pligt til at udtale, når du har ret til en advokat. I tager den herfra. Du responderer på pengetransport. Nej, Mike Kilo responderer på penge. Nej, jeg vil sidde foran. Ellers skal jeg ikke bruge brætteren. Jeg skal bare lige have den anden Mike Kilo ind i bilen. Mike Kilo 1080. Nej, Næs. Så kører vi. De vil gøre, så jeg lige ved, tror jeg prøver lige her. Det der, det var den bedste anholdelse, jeg længere lavede. Bilen har ingen bremser. Nå, de er umiddelbart som flokmønster på bagtid. Bare kom herovre. Ja. Bilen har ingen bremser. Jeg tror ikke, ham der har en følge for at komme ind, da han så os. Hej fyr. Goddag, det er ham. Hey. Det er politiet. Det kan jeg godt se. I har meget mørke ruder. Ja, men vi er også trætte til markere for fjerner jo. Nå, jeg kan også godt fjerne det gratis for jer. Nej, det var meget gerne lade være med. Hvorfor det? Og det synes jeg faktisk, jeg kan se, at du gjort. Morten. Jeg kan lige gøre det for jer. Morten. Nej, du er sort. Morten. Den er huske, Morten. Okay, jeg gør en tjeneste, så I sparer penge. Det er godt ud af givet, du er så. Jamen, du må ikke køre rundt med det. Det er du ligeglad. Jeg ser ret badass ud. Jeg vil også have bøden for det. Må jeg selv vælge? Bøde eller Ja. lyse? Ikke mig. Er det bare mig, eller står han meget, meget stille inde? Jeg skulle til at sige... Test. Babu, nej, er det ikke ham? Ikke ham. Nej. Hey. Bare lige være sikker på. Kan lige frem, han er tulerødder. Han er tulerødder. Kan frem. Nå ja. Det er de her. Okay, de er på telefonen. Bagtid 69. Okay. De tonede ruder der. Modtager god melding. Dem har Tak jeg for det, ikke. bagtid Nå. 69. Nå, men jeg kan fjerne den gratis for dig. Nej, det behøver du ikke, det skal jeg nok. Jo, men det kan jeg lige gøre for dig. Jeg vil gerne have dig Jeg- til med en bil. Nej, ved du hvad, jeg snakker lige sammen for dig. Nej. Jeg snakker lige sammen for dig. Det gør du ikke. Ved du hvad, jeg tager dem lige for dig. Jeg tager dem for dig. Jeg tager lige den her foran. Jeg ligger. Okay. Så er det godt. Så kom. Skal du smage på den lange tidsmand her? Skal du smage på den meget lange tidsmand her? Lad os give ham noget. Skal du smage på den lange sorte pik her? Skal du smage på Drake, hva'? Skal du prøve at smage på Drake? Smag på fucking Drake, der! Skal du ikke på mig, men er du en idiot? Han fik smagt på Drake. Det gør jeg også. Godt. Og så slipper du for at få dommen for det. Det er 20 dage ekstra i fængsel. Nu er sød ved dig.